var så dejligt. Du er verdens mest fantastiske menneske. Eller ikke verdens, men i hvert fald lidt af de bedste. Nej, for ved du hvorfor? Det er du. Seriøst, jeg er så lykkelig. Jeg er lykkelig! Ja. Tænk, at man kan få det sådan her over til at spise med sin kæreste. Så vi skal ikke gøre det her hver aften. Så vi skal at spise hver aften, skat. Jeg mener det. Så vi skal at spise hver aften. Tænk, at man kan få det sådan her til at spise på fucking Nyhavn. Ja. Altså, skat, det er også rigtig mærkeligt restaurant, du havde valgt. Men det er en helt anden ting. Kan vi ikke til at spise hver dag? Ikke hver dag, skat. Jo. Rolig. Hvorfor ikke? Vi skal ikke spise hver dag ude. Det kan vi da godt gøre. Nej. Hvorfor ikke? Fordi det gør man ikke. Det kan vi jo ikke, for fanden. Skat, lege med tanken. Ja, ja. Lad os tage og spise hver aften. Kom, okay. Bare sige ja til det. Ja, okay. Jeg kan også godt lide at være hjemme. Altså, ude godt og hjemme. Skat, jeg mener jo ikke, at vi skal ud og spise hver aften. Jeg mener bare, kunne vi ikke bare tage ud og spise hver dag? Det er bare sådan en leg, vi lige leger. Kan du bare sige ja? Lad os tage og spise hver aften, skat. Ja, ja, ja. Jeg kan bare også... Kedeligt, altså. Ja, det er kedeligt. Altså, jeg synes, at det er da fedt at gå ud, fordi man også er hjemme. Altså, og det her... Den dualitet kan jo noget, ikke? Eller at man... I aften, der fik du mig til at føle mig som en kvinde. Ja. En blomstrende kvinde i fuld flor. Ja. Du fik mig til at føle mig som en kvinde. Er du klar over, hvor sjældent du får mig til det? Og lige nu får du mig til at føle mig som en klovn. Du er ikke en klovn. Nej, se, nu tager du det bogstaveligt igen. Nej, nej. Altså, jeg mener det som en, det er et drømmeeksperiment. Når jeg siger, lad os tage og spise hver aften, hvorfor siger du så ikke bare, ja, lad os gøre det? Måske... Jeg ved godt, vi ikke skal ud og spise i morgen. Det var noget, jeg siger. Ja, måske er det ikke lige det drømmeeksperiment, jeg vil drømme om. Eller hvorfor? Hvis jeg havde... Fordi at jeg godt kan lide at være hjemme. Jeg skal godt lide at være hjemme. Okay, også. Okay. Ja, fint, hvor hyggeligt. Fuck hvor sexet. Jamen lad os, bare være det der par, lad os bare være det der par, der spiser sammen hjemme hver eneste aften. Lad os da aldrig tage ud igen. Skat, du rører ved det pandeår. Hold op med at røre ved mit pandeår! Det er en dårlig sammenlose. Jeg mener det ikke! Hver aften! Jeg mener det nogen gange! Kan du ikke bare lade mig? Kan du ikke bare fortælle mig, at du elsker mig? Jeg elsker dig. Det virker ikke. Jeg keder det. Du ser dejlig ud. Okay. Det har været en dejlig aften. Mm, det har været en lorte aften. Det har ikke været en lorte aften. Ved du hvad, vil du gøre på sød og god? Jeg tror ikke, det her forhold holder. Skrid. Skrid. Okay. Vi ses. Skrid, jeg kører. For hvad? Vi er færdige. Jeg tager bilen. Du får ikke en skid, mand. Fint. Så kører jeg. Uden dig. Jeg kører nu. Skal! Skat, jeg vil gerne, at du kommer tilbage. Skat, jeg mener det. Skal vi ikke bare finde ud af det her sammen? Skal vi ikke bare finde ud af det? Lad os bare glemme det her. Ja, okay. Jeg kommer lige med. Når du kommer med. Okay. Skat, jeg elsker dig. Du må aldrig forlade mig igen. Du bad mig om at gå, skat. Nej, jeg har bad mig om at blive. Du bad mig om at gå. Der er kun én måde, den her aften kan blive god på igen. Vi laver et barn i aften. Vi laver en Marie. Eller en Thais. Nej. Jeg skal ikke have et barn, der hedder Thais. Fuck. Skal vi gøre det? Skal vi da skal hjem? Nej, vi gør det bare her. Nu. Hold nu op. Det bliver sjovt. Ja. Nej. Skat. Det er lige fuld. Nej. Okay. Nu skal jeg lige sætte. Skat. Ja. Luk til ham. Hvad? Luk. Skat, luk til ham. Ja. Og luk til mine hormoner. Luk, skat. Kom. Skat. Kom nu. Ja, skat. Lad så. Lad os bare lige tage hjem med bad. Hvorfor? Fordi, så, hvis vi skal huske, altså vi skal lave et barn, så er det der lækkert med stearinlys og hvide laner. Og, ja, okay. Og det skal være dejligt, ikke? Ja, fint. Det skal vi huske. Bare slip mig. Ja? Bare slip mig, du. Det... Ej, hvor er du nederen. Altså, hvorfor skal vi ikke bare gøre noget sex en gang imellem? Jeg kan bare godt lide, at vi lige har været i bad. Hej, skat. Åh, der var lige en idiot derude. Jeg elsker vores sexliv. Ja. Du må slet ikke tage det sådan der. Du er så god i sengen, skat. Det er slet ikke det, det handler om. Så vil jeg gå ned på knæ, og så vil jeg spørge, om du vil gifte dig med mig. Jo. Men du har ødelagt det.